Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen til Læselyst. I denne uge har jeg fået besøg af en forfatter. Han bor til dagligt i USA og har skrevet den her bog, der meget rammende hedder Amerikaneren. Og bogen den handler om hans farfar, Marx. Og velkommen til, Christian Mørk. Jo, tak. Og jeg glæder mig til at komme lidt ind i dybden på den her fantastiske bog, som du netop har fået udgivet. For hvad er årsagen til, at du følte, at tiden var kommet til at lave sådan en historisk bog her om din egen farfar, godt nok baseret meget på fiktion? Altså, den er baseret på, at jeg jo aldrig kendte min farfar. Han døde 10 år før jeg blev født, og han hed Max Einar Mørk. Og det eneste, jeg vidste om ham fra min nu afdøde far, Erik Mørk, det var, at han var blevet sat på en atlanterhavsdamper i 30'erne af sin kone, min farmor, fordi, sagde hun til ham, vi tager alle sammen til Amerika, vi er i midten af den økonomiske depression i 30'erne, men du tager først, og jeg har købt en billet til dig, og så er det din opgave at finde et arbejde og et hjem, og når du så har fundet begge dele, så sender du bud efter os, det vil sige hende selv og min far som lille, så kommer vi over til dig. Og han, Max, tog altså afsted, og fik arbejde meget hurtigt som den murer og bygger- og anlægsarbejder, han var, jord og beton, byggede motorveje og tunneler derovre i New York City, og sendte så billeder hjem af de hus, han nu havde lejet osv. Og der sagde min farmor nej, der blev hun hjemme. Og sådan gik det til, at hverken min far eller jeg blev amerikanere. Vi blev simpelthen herhjemme i Danmark. Jeg tog så afsted til Amerika langt senere, og det er allerede, eller det er ikke allerede, det har altid spøgt lidt, at jeg har tænkt, hvem var Max egentlig? Og gik jeg i gang for mange år siden og lod det ligge. Hvem var han? Så fandt jeg nogle af hans indvandringspapirer, hans 12-formular og pas og sådan nogle ting. Og jeg kunne også godt se, at han havde været hjemme og besøge sin hustru, min farmor, og hun ville ikke afsted. To gange brød han, og hun ville ikke. Men så tænkte jeg, hvad nu hvis jeg bygger en roman på dette ægte menneske, der hedder Max Einar Mørk, og beskriver nøjagtigt, som han var. Ret drukfældig, lidt halvvoldelig og ikke rigtig til at stole på, afsted med ham. Men da han så ankommer i New York, så opfinder jeg en helt ny skæbne til ham, hvor han først bringer maling ud for en jødisk familie, fordi der er ikke andet arbejde at få, og de er glade for hinanden. Og senere bliver han, fordi han lyver om sine store evner, en slags idéopfinder til det, der var den store verdensudstilling, dengang man byggede hele byer af papmaché, hvor man kunne vise fremtiden frem. Og sådan har jeg bygget en historie om min for mig ukendte farfar som fremtidsforsker i et for ham fuldstændig fremmed land. Og i det har jeg så prikket og lagt nogle ting ned fra 30'erne, som vi oplever i dag, nemlig at nazister marcherer fuldstændig åben på gaden og den slags ting, som også skete i 30'erne. Så det er både en meget personlig historie om en mand, jeg digter mig til, at jeg kendte, og samtidig under neden er der skyggesider, som kan være genkendelige i dag for dem, der læser avis og ser tv. Og de ting, som du havde at tage udgangspunkt i her omkring din farfar, ja, var de så få, som du her siger? Altså, du vidste, at han var drukfældig. Jeg vidste, at han, og det har jeg ikke med i bogen, jeg vidste, at hans søster Erna var taget til Amerika før ham og havde fundet et sted at bo. Og hun havde fået en søn, der hed Ib, uden for ægteskabet, hvis nok, og hun var taget afsted med ham, og drengen var lille, og hun var et sted i 30'erne. Og hun fandt et sted derovre, og det var så der, Max kom over til, og hun tog sig lidt af ham, fornemmer jeg. Og meget andet ved jeg egentlig ikke, andet end at jeg ved, at han døde. Han var cirka 60 år gammel, det vil sige, det har været cirka 1956, og han arbejdede for de her store konstruktionsfirmaer, som blandt andet byggede den store verdensudstilling i New York, hvor alle store firmaer havde pavilloner fra hele verden, også Danmark. Og meget andet vidste jeg egentlig ikke, og så lod jeg være med at grave mere. For jeg tænkte, hvis jeg begynder at grave, så det bliver slægtsforskning, så er jeg jo halvvejs ude i at skulle skrive en faktabog, eller en slags memoir, eller en slags noget andet end en roman i hvert fald. Så jeg tænkte, hvis jeg skal have friheden til at tage min egen oplevelse som indvandrer i Amerika og give den til Max, så må det være en roman. Så må det være mig, der opfinder det og begaver ham med noget, jeg selv har oplevet.
Hvorfor var det vigtigt for dig, at det skulle handle om din farfar, frem for at sige, vi laver en, jeg skriver en bog, der handler om en indvandrer fra Danmark, ja, der shipper ud derfra, og så kan han hedde Max eller Jens, mm-hmm, eller hvad det sætter sig. Du kunne tro, jeg tænkte over netop det. Jeg satte mig ned og tænkte, hvis ikke jeg kan besvare det spørgsmål, så kunne jeg nemlig lige så godt sige, kan ikke bare hedde Jørgen eller Jens Peter eller noget. Men sagen er, at jeg vidste lige præcis nok om ham, det vil sige måske så meget eller så meget. Jeg vidste lige præcis nok om ham til, at jeg kunne sige, denne her mand er min familie. Og det gør, at når jeg begynder at beskrive ham og forestille mig ham, jeg har billeder af ham, det hjælper. Så pludselig havde jeg en masse fotografier, jeg fandt nogle fotoalbums hos min mor, som tilhørte min farmor, som jeg egentlig aldrig havde åbnet, og fandt dem på loftet, da min mor og Stefan flyttede. Og dem har jeg gennemtrålet, og der ligger altså både fra 20'erne et kæmpe album med, vil jeg tro, Erna, altså hans, Max' søster, som i 20'erne er over og inviterer familien vældig flot på Amerika-tur rundt omkring, hvad man slet ikke gjorde dengang. Så jeg var allerede fanget ind i den der familie, jeg aldrig lærte at kende. Og da jeg så fandt hans billeder, og han var lidt uden for altid, han var aldrig rigtig med på billederne, på sanatorium til afvænding nogle gange, ved jeg, han var. Og allerede det gjorde, at jeg tænkte, jeg ved lige præcis nok om det her, til at jeg kan anvende ham som en outsider, som ikke helt er med allerede, før han kommer afsted. Og så var jeg allerede begyndt. Og så var jeg nødt til at gøre det. Og selvfølgelig forklare både læserne og hvad der måtte være kritikere og andre, som kunne sige, hvorfor skriver du ikke bare om en slægtsbog om din familie og alle billederne og sådan noget. For det første, fordi sådan noget kan være vældig kedeligt. Altså netop fordi det bliver en meget tynd bog, og så ville den måske blive lidt sentimental. Og det man kan gøre i mit tilfælde, er, at jeg prøver at skrælle det sentimentale væk og komme ned under til den ægte følelse, så jeg ikke begynder at smøre sukker på. Og det synes jeg, jeg har prøvet at gøre sådan udmærket her. Og det hjælper alligevel at have en familieforbindelse, så fjern som den end er, når jeg nu selv bor der. Og kunne gå ned og se huset, se hvordan det var, se ind i vinduerne og se, hvor småt det var. Forestil mig, han var lige der, og trappen, jeg har nogle billeder af sådan trappen ned ud til gaden. Der er sådan 5 trin ned og sådan en gammel murstensvæg. Det er den samme murstensvæg. Og det gør jo, at det bliver et trolddomsnummer, man laver med sig selv og siger, jamen nu er jeg her jo. Nu er han her jo. Ham og jeg lige her, over for hinanden, 3 meter, med 80 års forskydning selvfølgelig, men trods alt lige her. Og det har hjulpet mig hver gang, jeg har tvivlet på, hvorvidt jeg skulle kaste mig ud i det. Og sige, nu bærer jeg den her lille bitte stykke Max, og så smører jeg en helt stor ting udenpå, men kernen ligger indeni og bliver ved med at give liv. Forhåbentlig. Velkommen til, Katrine Engberg. Tak skal du have. Men det her med at sætte sig ned og så sætte sig ind i de her menneskers situation, du har selvfølgelig dine hovedpersoner. Det er 3 hovedpersoner her i dine bøger, som vi jo selvfølgelig skal følge udviklingen af. Ja. Men så har du altså også de her stakkels mennesker, som er bipersoner i bogen, og alligevel skråstrej hovedpersoner, da det var dem, der går ud over. Mm. Da du satte dig ned og skulle finde frem til dem, og de her forfærdelige ting, der jo sker, søger du research et eller andet sted, eller hvor kommer det fra? Ja, men nu, så kommer vi jo faktisk til det her med steder i byen, fordi når jeg er i den allerførste idéfase, så har jeg dels den her hovedtematik, men det jeg også gør, er, at jeg tager meget udgangspunkt i konkrete steder. For mig vokser personerne meget ud af miljøer. Og for eksempel så har jeg en person i bogen, som er en kvindelig kunstner, og hun kom ligesom til mig, fordi jeg så hendes atelier. Det ligger nemlig i min egen baggård. Det har jeg faktisk ikke fortalt til nogen. Nå. Men nu hører du det. Men i vores lejlighed på Østerbro, i det bagerste, vi har sådan en bryggers, hvor jeg står og lægger tøj sammen, der kan jeg kigge ned i vores baggård, ned på et lille byhus. Og der ligger simpelthen, der kan jeg se ind i hendes atelier,
og jeg ved ikke, hvem der bor der, men det er så rodet og skramlet, og der står glas med pensler i alle, du ved, hun har lavet masser af hylder i vinduet, hvor der står over det hele. Og jeg står der og folder tøj og kigger ned på det her vindue og fantaserer om, hvad er det for en menneske, der bor derinde. Og sådan begynder det tit for mig. Det er tit noget med, at jeg ser et sted, som sparker et eller andet i gang, og så vokser der en person ud af det. Så det var også sådan, det var også tilfældet med vådeskud. Det er fantastisk. Og det her med researchen, det er vel en helt stor del af det at skrive en bog, fordi det skal være så autentisk som muligt. Der ligger en fordel i, at du selv bor i København og måske kender det som din egen lomme, når det kommer til stederne. Ja. Men de her forbrydelser og de ting, der sker, hvor henter du researchen af? Jeg har allieret mig med nogle politifolk for det første. Det er selvfølgelig noget af det mest grundlæggende, at efterforskningsarbejdet skal være nogenlunde autentisk. Og når jeg siger nogenlunde, så er det fordi, at jeg tager mig visse friheder. Det tror jeg, de fleste af mine kolleger også gør. Og det handler jo om, at for eksempel en efterforsker vil jo aldrig køre alene ud og afhøre et vidne. Det vil simpelthen aldrig følge sted. Det gør det i mine bøger. Jeg ved godt, det er forkert, men det bliver bare mere spændende, hvis jeg kan lade karakteren være alene en gang imellem. Men jeg har en god ven, som faktisk lige er blevet ansat som efterforsker, efter at have været politiassistent et stykke tid, som jeg kan konferere med. Jeg er også blevet gode venner med alle krimisforfatteres yndlingsretsmediciner, Hans Peter Hågen, som jeg trækker på, og også en kriminaltekniker, Ben Hytholm. Så der er flere sådan nøglepersoner, jeg trækker på, men man kan sige, ud over det, så er der jo altid en masse research forbundet med en ny bog, fordi den jo også skal afdække nye universer. I den her bog, der er jeg for eksempel ude på det, der hedder Amager-forbrændingen, som er Københavns forbrændingsanstalt. Og det er jo altså et eller andet sted, kan man sige, totalt usexet. Altså, hvem skriver om et losseplads i en krimi? Men grunden til, at jeg skriver om det her sted, det er faktisk, at jeg så bygningen. Det er jo virkelig faktisk blevet et nyt vartegn for København, som er tegnet af Bjarke Ingels Group, og virkelig sådan præmieret og flot og alt muligt. Og det er bygget som en sådan stor bakke, der ligger ude på Refshaløen. Der er en forbrændingsanstalt med en høj skorsten, men så selve taget er en bakke, som skal bruges til at kunne stå på ski på. Så ideen er ligesom et sted, at det både skal være en forbrændingsanstalt, men det skal også være et rekreativt område med skibakke i København. Mærkeligt. Og jeg hørte om det her sted og tænkte, ej, det lyder for fedt, det må jeg tage ud og se på. Og så fik jeg på en eller anden måde shanghajet mig til en rundvisning derude, og så alle de der ting, som de normalt viser frem, som er, her er vores scrubber, og det er dem, der renser luften fra ovnene på vej op til skorstenerne. Her er skibakken og det ene og det andet. Og så kom vi forbi, midt inde i hjertet af anlægget, kom vi forbi sådan en dør, hvor der stod kranførerrum. Og så spurgte jeg, hvad er der derinde? Og så siger de, jamen, det er bare der, hvor kranfører sidder og styrer grappen. Så sagde jeg, det må vi lige, kan vi lige? Og så bankede vi på og gik ind. Og så i et lille bitte rum sad der en mand i en stor, blød stol med sådan et joystick og kiggede ud af et vindue på det, som er forbrændingsanstaltens hjerte, nemlig der, hvor skraldet er, altså selve lossepladsen, som ikke er ude i det fri, ligesom, jeg ved ikke, hvad jeg havde forestillet mig, at losseplads midt i København skulle være ude i det fri, men fuldstændig indkapslet i en kæmpe stor metalkasse. Og han sad ved det der lille vindue og styrede grappen, som er 8 meter i diameter, en kæmpe gigantisk edderkoppe-lignende klam grab, som man styrer og løfter skraldet op i sådan nogle kæmpe, altså der kan være en ton skrald i, bare i en grabfuld, over mod ovnene, der brænder ved 1000 grader. Det er virkelig voldsomt. Og jeg kiggede ind på det der rum, som var altså død og ødelæggelse, og det var gråt, og det var rådent, og det var så ulækkert. Og tænkte, det her må jeg bruge. Jeg ved ikke, hvad jeg skal med det endnu, men det her skal jeg bare bruge. Jeg har aldrig set så uhyggeligt et sted i mit liv som det. Og lige da jeg sådan kiggede og stod der, så kørte han grappen lige forbi, tæt forbi vinduet. Og lige da den var ud for vinduet, så jeg det bare for mig. En arm, der falder ud af skraldet. Og siger, der har jeg min åbningsscene. Og det er også meget tit sådan, jeg arbejder. Det her med, jeg har nogle temaer, jeg har nogle steder, hvor der blomstrer mennesker op, og så har jeg en åbningsscene. Og når jeg har den, så begynder historien at rulle. Så har jeg ligesom ansatsen. Så kan jeg begynde at arbejde. Fantastisk. Med hensyn til bogen her, så skal vi næsten også lige ind på det. Hvad er det, den handler om? Vil du have lov til at fortælle ganske kort, så jeg ikke får røbet for meget? Vi er enige om, at det handler om Oscar, ikke? Og der er noget med en seddel, der bliver fundet, men må det ikke det bedre, du fortæller? Udgangspunktet
for fortællingen er, at en dreng, en teenage-dreng på 15 år, som hedder Oscar, forsvinder. En fredag efter skole er han pludselig væk, og hans familie opdager det først lørdag morgen. Han har sagt, at han skulle sove hos en veninde. Det gjorde han ikke. Så han er forsvundet. Og der ligger efterladt til familien en meget sådan kryptisk seddel, som ligner et citat. Og ingen kan rigtig, det er skrevet på computer, så de kan ikke rigtig se, om det er fra, er det fra ham? Er det fra nogle kidnapper? Men der har tidligere været trusler mod den her familie, som er sådan en prominent, velhavende, kulørt familie. Og derfor så tager politiet det alvorligt og behandler sagen som en potentiel kidnapningssag fra starten. En lidt berygtet familie, kan man sige, fra Frederikshus, ikke? Ja, og der er også, de er også lidt underlige. Altså, mine to efterforskere, Jeppe Kørner og Annette Werner, tager hjem og afhører den her familie og erfarer blandt andet, at hele familien sover sammen i det, de kalder en familieseng. De har simpelthen bygget sådan en 5 meter lang eller bred seng, dobbeltseng, hvor begge forældre og familiens børn sover. Den ældste dreng, som er 17, han er flyttet ind på sit eget værelse, men de to yngre børn, Oscar på 15 og Esmeralda på 10, sover stadig med deres forældre der. Og det er sådan nogle, altså de kalder det, du ved, de synes, det er pædagogik at samsove med deres børn, og mine efterforskere stusser lidt over det. Altså, igen, så prøver jeg også at bygge nogle skal vi kalde det nogle fordomme og nogle sådan diskussioner omkring forældreskab og pædagogik og hvordan vi ser skævt til hinandens måder at være forældre på ind i handlingen. Så, fordi selvom det er en krimi, så tænker jeg, der må jo godt, eller og det, den ambition har vi jo nok alle sammen, men der må jo godt være mere end spænding. Der må godt være, man må godt skubbe lidt til folks fordomme og forventninger om, hvordan andre gør ting og og også en lille smule netop til vores sådan indignation over samfundet og hvordan det skruer sammen. Og så det prøver jeg også at gøre med den her familie. Velkommen til, Sofie Sandbrandt. Tak så meget. Og nu har du skrevet endnu en bog. Og vi har jo læst rigtig meget om Emma efterhånden. Kan man blive ved med at finde på historier i Bromma? Det lyder som et ret kriminelt område her i nærheden af Stockholm. Det er väldigt många som dör i Bromma tyvärr. Det är verkligen hemskt. Jag bor ju där själv. Ja, så det är ett område som är väldigt drabbat helt enkelt. I hvert fall i dine bøger, må man sige. Og heldigvis forhåbentlig kun i bøgerne. I denne her bog, Skammekrogen, som er den nyeste, der har du valgt at fokusere lidt på psykisk sygdom blandt de unge. Hvorfor? Jag tycker att det är väldigt viktigt att belysa det problemet för att när någon blir sjuk, då är det ju inte bara den drabbade som har det väldigt tufft utan alla anhöriga runt omkring också. Så det är det på något sätt jag ville beskriva i den här boken, att man får alla personers perspektiv i den här krisen som blir. Och det kan ju gå väldigt, väldigt fel om man inte vågar prata med någon eller om man pratar med fel person eller om man inte pratar med någon. Så det var ju lite grann upptakten till den här boken. Och jag har själv levt ganska många år kring psykisk ohälsa. Så någonstans har jag gjort min research under tiden utan att jag visste om att det skulle bli en bok av det till slut. Hvordan finner du på idén? Var kommer den från? Var blir du inspirerad? Jag blir inspirerad av sådant som händer såklart i området också och sen så har jag ju väldigt bra fantasi. Det är ju jättebra som författare men ibland som privatperson är det ju lite jobbigt att alltid se faror överallt. Men jag visste i alla fall att jag skulle vara så hemsk i den här boken att jag skulle lägga en ung tjej på ett järnvägsspår. Och det som är hela grejen med det är ju att man tror ju att hon lägger sig ner för att hon inte vill leva längre. Men man förstår ju ganska snabbt att det står ju två jämnåriga kompisar och tvingar henne till den här handlingen. Och tjejen som ligger på spåret, hon ska ju bara ligga där så länge som tills de säger till att nu räcker det, nu kan du resa dig upp, nu är du accepterad, nu får du vara en av oss igen. Men problemet är att när tåget närmar sig så blir hon stressad och får en sån här freezing i kroppen, hon kommer ingenstans och så blir hon ju påkörd. Det såg jag framför mig att jag skulle ha med som en start i boken samtidigt som jag ville då ha en man, kostymklädd, lyckad, framgångsrik man som går i en skog någonstans i Sverige och kliver ner i en grav.
det var lite grann där jag hade starten till boken. Men Emma Skjold är ju med i boken igen. Henne kan vi ju inte undvära. Och Emma Skjold, føler jag när jag läser den, har mycket till fælles med dig. Alltså på vissa områden. Är det bevisst? Ja, alltså vi är lika gamla är vi, men hon är ju mycket modigare än vad jag är. Däremot så är det ju så att när jag jobbade som sportjournalist en period, då kände jag att jag hamnade i en sån manlig jargong där jag förstod att det spelar kanske ingen roll hur bra jag är eller vad jag än försöker bevisa, för att de har liksom bestämt sig för att jag inte riktigt ska vara där helt enkelt. Och det är ju sån utmaning man får som polis också. Emma ser ju dessutom väldigt bra ut och då kan det bli svårt att bli bemött ute på stan, ute på fältet bland människor, att de inte tror att hon är kompetent och sådär. Så hon brottas ju ganska mycket med både när hon jobbar med personer ute och inne på själva utredningsenheten också, att hon inte kanske blir trodd från början i serien i alla fall. Sen så växer det ju där eftersom hon visar sig vara en kompetent polis, och hon behöver ju inte brottas med det lika mycket senare i serien såklart. Men det som är grejen med Emma är att hon går ju in för saker, och när hon väl har bestämt sig för att lösa ett fall, då finns det liksom ingenting annat. Det är till och med barnen och systern och relationer hamnar ju lite grann i kläm, för att hon känner att det hon gör, hon har ett kall, det är det viktigaste av allt, att hon ska få fast en gärningsman, eller som i den här boken också kanske förhindra att nya mord begås. Hon är mycket kompromisslös. Ja, verkligen. Är du också det? Ja, alltså jag skriver ju bok efter bok, så något fel är det ju på mig också, kan man ju säga. Jo, men jag kände igen mig i det här att brinna för någonting och att vilja gå i mål med det. Det är vi ju lika på, hon och jag. Men det visar sig då när man ska hoppa med en häst till exempel, att hon kan ju hoppa vilka hinder som helst, medan jag liksom tycker det är jätteläskigt om det blir för högt. Det ska jag erkänna. Där du skulle finna på din huvudperson här, du hade ju lavet två böcker innan då om Agnes. Men där du skulle skapa Emma, vad tankar gjorde du där och hur fann du fram till henne? Nej, men först vill jag ju ha en person som befinner sig naturligt på en brottsplats, bok efter bok efter bok, så att jag inte känner mig styrd av att jag har bestämt från början att jag ska skriva kanske 3 eller 4 böcker. Och sen så vill jag ha en modern, ung, karriärinriktad kvinna som jag kan identifiera mig med, men som ändå har vissa olikheter också. Sådär. Så att, det handlar ganska mycket om hennes relation till systern också. Och det tycker jag är spännande att berätta om, hur komplicerat det kan bli fast man kommer från samma bakgrund. Så att jag ville ha, kanske från allra första början hade det varit roligt att få skildra en journalist. För de kan ju också befinna sig väldigt naturligt på olika brottsplatser i hur många böcker som helst. Men eftersom då hade läst Lisa Marklund och Annika Bengtsson och kände att ja, men det är ju ungefär en sån karaktär som jag hade velat ha. Så det blir svårt att göra något liknande lika bra. Så då fick det bli en polis helt enkelt. Och då har jag ju fått lära mig väldigt mycket om polisarbete och fått göra väldigt mycket research hos polisen för att det ska bli trovärdigt. För det tycker jag är jätteviktigt. Jag tycker att polisen ska också kunna läsa boken och tycka att det är bra. Välkommen till Mattias Edvardsson. Tack så mycket. Dejligt du har tid till att kika förbi och fortälla lite omkring din nya bok här. Ja, det är så fint att få vara här. Ja. Hvordan opstod ideen til, at du ville skrive denne her bog, som jeg lige skal fortælle til serien derude, jo faktisk har 3 fortællinger, altså faren fortæller, datteren fortæller og moren fortæller. Hvordan opstod ideen til det? Den første ideen fik jeg, når jeg lå og skulle sove i min seng derhjemme, og jeg har 2 døtre, der er små, 4 og 7 år, og nu när jag ska sova så ligger de i sina värelser och ska sova. Men jag tänkte att om några år så kommer det inte att vara så. De kommer att, kanske det är ord när jag ska sova. Och, hvordan kommer det att vara? Jag tänker att alla föräldrar kan sätta sig in i och den förelsen att mina barn är inte här och så. Så då kom idén, vad om min dotter kommer hem och det har skit något mitt i natten. Och det första var ju att jag tänkte att det har skit något med henne. Men så tänkte jag, om jag vänder på det, att det istället
är hon som har gjort något. Så i bogen så är Adam som är fadern, han ligger där och ska sova och så kommer 19-årige Stella hem och han ser att hon har blod på kläderna och hon något har skit. Och nästa dag så blir hon gripet av polisen och han måste bestämma sig, ska han fortälla allting för politi eller ska han lyva och så. Och här hör med till historien att faren ju är präst. Ja. För att göra det moraliska ännu svårare. Ja, exakt. Det var för det jag ville. Ja, men jag tänkte, vad skulle jag göra? Jo, jag skulle lyva. Måske en präst, vi är ganska sekulariserade i Sverige och i Danmark, men jag tror vi stadigvis tänker att en präst må inte lyva. Så han har den där kristlig moral som han ska leva upp till. Och, så det gör det ännu svårare för honom. Ja. Og moren, hun er jo forsvarsadvokat. Ja. Hun har så været vant til at forsvare kriminelle i alle almindelighed. De må sikkert gerne lyve, tror jeg. Ja. men det her dilemma bygger du så op. Det er faren, Adam, vi hører fortælle først, omkring hans vidunderlige, uskyldige pige, som han selvfølgelig er trist over, har fjernet sig mere og mere fra ham, fordi hun har fået sit eget liv. Er det du forventer kan ske med din egen døtre en dag, at de begynder at leve deres eget liv, eller er det frygten, at de begynder at leve deres eget liv? Ja, men jeg tror det bygger lidt på frygten, at jeg tror at alle forældre man måste hitta en balans der ens børn må leve sin egne liv, men samtidigt som vil man jo vide, man vil ha viss kontroll, man vill, ja, det där är den svåra balansen som jag tänker att jag ville utsätta Adam för i bogen. Så förhoppningsvis kan jag slippa det själv. Men jag tänker att Adam har en bild av hvordan hans dotter ska bli när hon växer upp och blir teenager och så. Och på samma måde som jag har en bild av hvordan mina barn ska växa upp och så. Och jag tänker, visst det inte blir så, hvordan ska man förhålla sig till det? Och det är måske lätt att se att alla ska vara som de vill. Och man ska, så, men visst det är ens egna barn så är det måske inte så lätt. Så Adam blir ju förtvivlad över han kan inte hantera att hon är inte så som han önskar att hon var. Och jag hoppas att jag inte vill göra samma ting som Adam gör, men på någon måde kan jag förstå hans förtvivlan så. Jag har alltid varit väldigt intresserad av vad som driver människor och vad som gör att vi gör som vi gör och tänker som vi tänker. Och det har, i allt mitt skrivande så har det varit en drivkraft att jag vill undersöka människor och hur vi är och så.